Så vil jeg præsentere vores gruppe igen, som hedder Trio Campanella, som er på besøg i dag. De har omarrangeret et stykke af Isaac Albéniz, som hedder Sweet Iberia, fra klaver til guitar. Det er første gang, det nogensinde bliver spillet på guitar i øren. Det stykke, vi skal høre her, hedder oversat Havnen, eller på spansk El Puerto. Værsgo. Tusind tak, Trio Campanella. Jeg skulle lige være sikker på, om den var helt færdig. Ja, det var. Vi ville ikke ødelægge noget, jo. Jeg stod også ventede spændt.